med tilbage med en ny video. Og i dag, der bliver det en new items video. Og det bliver simpelthen en new items for hvad jeg har købt i april. Og nok også lidt hvad jeg har købt i februar, marts. Ja, det er sådan de sidste par måneder hvad jeg har købt i. Men det bliver new items april. Og lige inden jeg starter videoen, så skal jeg lige undskylde for at der måske er lidt støj udefra. Fordi vinduerne er åbne, fordi det er super varmt i dag. Det er sådan 20 grader. Det er sådan rigtig lækkert, ikke? Husk lige at subscribe til min kanal, det vil gøre mig super glad, og ja, så synes jeg egentlig bare, at vi skal gå i gang med videoen. Og jeg har sådan en del tøj, lidt ting og lidt halløj, og så, ja, så er det noget hjemme, ikke? Men vi kan starte med en badedragt, som jeg købte i Spanien. Hvor der står oh hey, og det er sådan Argentinas flag faktisk, men jeg synes, den er mega cool, og ja, den er ret cute, synes jeg faktisk. Og man får en pæn krop i den, så det er jo altid godt. Ja, og jeg kan også lige undskylde for mit mega klamme ansigt i dag. Jeg har lidt smækket den her weekend, fordi jeg var i byen i går aftes. Eller sådan. Ja, og så er jeg bare træt stadig i dag. To dage efter. Nå, men jeg har også fået en ny sports BH. Og det er den her fra Nike. Og den er sådan, altså den er ikke sådan, den har ikke noget støtte, vel? Den er sådan ret ydre. Men den er sådan lækker. Anderledes end almindelige sportsbøger. Den har jeg også fået i en grå farve, så jeg har to af dem her. Ja, det er ret lækkert. Så har jeg en anden bikini, nu når vi er i gang med det der lidt småt noget. Og den er faktisk bare fra H&M, og den er sådan ret sød frynset. Det her, det er så trussen, ikke? Yes. Og så toppen, den er lidt svær at vise faktisk. Men det er fordi, at man sådan tager den på for ryggen af, ikke? Og så binder man den sådan sammen foran. Og så er den mega cute. Ja, det, jeg kan ikke vise den. Så binder man den sammen her, og så binder man den om på ryggen igen. Den er mega cute. Så kan jeg komme til en sådan top-agtig fin. Jeg kan bruge den både sådan by og ikke by. Også sådan, når det er koldt og varmt. Det er sådan en fin sort top her, med sådan et frunset noget. Og den er fra Pieces, og jeg har faktisk købt den i lidt stor. Så den store side, fordi jeg synes, den var lidt federe i større størrelse, der jeg prøvede to. Og den så bare federe ud, den var lidt stor, så den er mega fed. Rigtig glad for den. Med bare sort top, ikke? En anden lille ting, jeg har købt fra Pieces også, den er så vendt på hovedet. Super nice. Og jeg ser så klam ud i dag. Kender I det? Man har bare nogle gode og dårlige dage. I dag er en dårlig dag for mig. Og derfor valgte jeg at filme. Ej, men så har jeg den her trøje. Og det er sådan en camouflage, men man kan se igennem den, kan I se. Den er mesh, ikke? Og den er her cool og mega lækker, og den er bare sådan, den er ikke rigtig særlig sommeragtig, men jeg synes, den er cool. Og man kan bruge den sådan til byture, til sådan, jo, jeg skal være lidt rocker, army, yo, chick, mørke, ikke? I don't know. Jeg synes, den var fed. Ja. En anden trøje, toplignende, jeg har købt, som også er sådan noget lidt gennemsigtigt halløj, den er fra, okay, den er fra Project Unknown. Men den er købt i Message, og det er sådan en, igen, man kan se igennem den, den er sådan lidt glitteragtig, kan I se det? Sådan lidt glitter t-shirt, så sød, og den er sådan, hvad er den, blå, lilla? Den er blå lilla, ikke? Lilla? Ja, I kan se det, I don't know. Den er super fed og lækker, så jeg var så glad for den, at jeg købte den samme t-shirt i gul. Og der synes jeg, at den er ret sommeragtig, især hvis man sådan har lidt tan. Jeg er blevet bleg igen. Men hvis man har lidt tan, og så kommer man på, og bum bum, og så er den bare lækker. Den er også sådan her, yes, i gul, og det er også for det samme. Så har jeg en lille kjole, en ret vild en af slagsen. Den er max cute, jeg har ikke haft den på endnu, men jeg skal have den på. Den er sådan, sådan et lille skørt, og så har den sådan blå og lyserød, og så er meningen her. Hej. Meningen er så, at man binder den her rundt sådan imellem boobsene. Så der er et lille bitte hul, men så, altså man kan ikke se ens bryster, vel? Altså det er ikke sådan noget fyfy. Men den er bare rigtig sød. Så, ja, I kan faktisk godt fornemme det her, ikke? Den er faktisk bare fra ASOS' eget mærke. Og jeg har den størrelse 36. Men ja, jeg synes det var her cute, så jeg var bare sådan, oh my god, den skal jeg have. Og jeg tror også, jeg fik den på tilbud, så det er jo bare ekstra nice. Ja, så kommer vi lige til en ting, I har set sådan 200 gange på min kanal. Det er min elskede mascara. Ja, min elskede mascara. Jeg har købt endnu en Too Faced Better Than Sex mascara, og det er min hvad, fjerde eller sådan noget indtil videre. Men prøv,
jeg prøver mascara hele tiden. Eller så vælger jeg at gå ud og købe en, eller jeg får tilsendt en. Og jeg synes bare ikke, der er nogen, der er bedre end den her. Ikke nu, altså den er bare så god. Men jeg vil sige, at jeg er også blevet gladere og gladere for at have mine vipper lidt tykkere og lidt mere sådan chunky, i stedet for sådan fine glatte. Og det er den her bare altså ekstra god til. Så ja, den er super glad for. Okay, så et par smukke sko, som jeg er mega, mega, mega glad for. Det er simpelthen Nike Air. Hvad er det, modellen hedder? TN Air eller sådan noget. Kan det ikke passe? Engineered for all day, everyday comfort. Jeg tror, det er TN Air Nike, og de er ret hvide, kan I se. I kan dog nok se dem, kan I det? Nå, det jeg synes, der var fedt ved dem, det var herinde, der er sådan lidt farvet. Og de er sådan, altså de bare volder cool her, ikke? Jeg har dem i størrelse 39. Og det fede også ved dem her er, at de er ret smalle sko, og jeg har ret sådan smalle fødder. Det er meget rart, for nogle gange så synes jeg, at sko, så kan man sejle lidt rundt i dem, men de her bare sådan max lækre. Og de var lidt dyre, så det var en lille smule dyre for sko, synes jeg nogle gange, altså sådan. Men jeg elsker dem, og jeg kan ikke undvære dem. Ja, jeg elsker sko og sneaks, you know what I mean. Så har jeg købt et par smykker, og jeg har faktisk købt de øreringe, jeg har i her. De er fra Pilgrim, og jeg kan ikke rigtig komme sætter på. Men de er fra Pilgrim, og det er sådan en et blad, tror jeg. Det er blad. Og så har jeg købt de her to smykker. De her to, det er et, altså det er øreringe, ikke? Men de er også fra Pilgrim. Og så hænger de sådan, ja, det er sådan nogle hoops, men ikke sådan hele hoops, vel? Og de er ret fede. Altså jeg synes, de er sådan lidt ja, jeg prøver at samle sølvsmykker ind for tiden. De ser sådan her ud. De er ret fede, synes jeg. De er sådan ikke helt glatte. Det er sådan lidt sådan, ja. Og så kommer vi lige til en mega griner ting, jeg har fået lavet, så også noget, jeg har betalt for. Hvis jeg så lige drejer hovedet godt, så har jeg fået en piercing herinde. Det hedder en Daith piercing. Og jeg synes, den så mega cool ud. Jeg har set den på mange, eller ikke på mange, men jeg har set den på nogle folk, ikke? Og tænkte, den skal jeg bare have. Og så var jeg inde og få den lavet, men I kan godt se, det er ikke sådan en cirkel. Det er sådan en der går igennem, ikke? Og jeg vil gerne med tiden have et mini hoop eller sådan en, ja, sådan en rund en, ikke? Men jeg skal vente 4 måneder, før jeg må ikke skifte den i 4 måneder. Oh my god. Det synes jeg er lidt hårdt. Men nu kommer vi til noget, jeg har kommet til at købe i dag. Eller jeg har fået og købt selv, men jeg elsker det, og det er planter. Så den første plante, jeg har, det er den her. Er den ikke cute? Jeg elsker den max meget. Med de her mega søde blade, og den skal lige plantes om, men så har jeg den her krukke, den skal i, og så skal jeg bare have den til at stå på mit værelse. Jeg elsker planter, især grønne planter, de er bare så cute. Så ja, den har jeg købt, og så har jeg også den her. Kan I se den? Det er træ. Ja, jeg stiller den lige væk. Nej, I kan sådan have den her, ikke? Det er sådan en mega cute plante. Jeg elsker den. Og den er ret stor, altså den er nok en meter høj eller sådan noget. Men jeg har ikke nogen, hvad hedder det, potte til den eller krukke endnu. Så det skal jeg lige have fundet. Men jeg elsker den, og mit værelse kommer til at blive mega, mega cute med alle de her planter. Men ja, jeg tror bare, jeg har sådan en ting med, at jeg synes, det er ret pænt at have planter. Det gør sådan lidt indeklimaet lidt mere sådan, I don't know, friskt, tror jeg. Jeg føler bare, det er sådan pænt. Ja. Men guys, jeg håber, I kunne lide den her video. Jeg synes, det var sjovt lige at vise jer frem, hvad jeg har købt de seneste par måneder. Der er sikkert ting, jeg har glemt, men de kommer med i den næste New Items video. Fordi jeg tænker, jeg tror også, der er noget til vask og sådan noget, ikke? Men altså, jeg er i hvert fald super glad for de her ting. I må meget gerne huske at like videoen, hvis I synes om den. Meget gerne skrive ned i kommentarerne, hvad I har købt den her måned. Og ja, så husk at følge min kanal, det vil gøre mig super, super glad. Og så synes jeg ikke, der er uden at sige, end når vi ses i min næste video. Hej hej!